sådan. Der, præcis. Godt. Druk eller ytterbygen. Rockebygen lite mere frem. Nu skal du rigtig, så tryk. Ja, du rigtig jævn galoptakten, så du ikke rigtig og galopperer samtidig. Ret, flot galop. Flot tryk til højre tykke, lær den. Fin i nakken. Vi går lite mere frem. Lite mere galop. Ja, ret. Og så må sitte på rum for en dyb galop. Tung. Tre. Præcis. Flot, fin, rund galop. Ja. Ja, præcis. Hold takten på ytteren, nu ser du lite langsomt. Det er derfor, den kan have et generet forvirret. Du skal lite mere sprung i galop. Ja. Præcis. Og så forbereder du for en overgang til skridt. Du gør dig lite tyngere, så sætter du halv på ytteren. Dum, fra. Ja, ligesom så du får den taget tilbage og frem i strå. I stort set likadant som når du fælder på et år til strå. Den overgangen til strå, så du søger på frem. Og igen, frem i galop, overgang til strå. Vi er riktigt överens. Ja, det kommer. Det er det, som er skysningen ved ridning. Så lang tid at lære sig. Ja, godt. Præcis. Så inden nu har du bare rider frem i tråd. Du skal ikke gøre det så mycket ting i en overgang. Du skal ligesom bare støtte op og tråd. Du gør overgangen for stor. Du er ligesom, du skal